Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, nu sidder jeg her med drengene fra Dyné, og hvordan i alverden fandt I på Dyné? Jamen, det var faktisk mig, der gjorde det. Jeg var 13 år gammel, havde jeg lige læst en bog, der hedder Dune, skrevet af Frank Herbert, en science fiction bog. Ja. Og så min storebror, der spillede et band, der hedder Exposé, med sådan nogle accent, en accent, det gy hedder det, over ed. Og så plankede jeg det fuldstændig, og så hed vi Dyné. Ja, okay. Det ved jeg siden. Ja. Når man sådan er ude og spille, ikke? Er det sådan, at pigerne begynder at skrige, eller hvad? Det gør de i den grad. Altså, der er virkelig gang i den, altså. Ja, ja, men altså, I sparker jo, ja, det gør meget røv. Eller sådan, kan man ikke nogen gange blive træt af, fuck, de vil gerne snakke med mig, altid. Altså, det er herligt. Ja. Jeg kan godt lide det. Ja. Vi kan godt lide det. Ja. Men altså, når man stod og snakket eller en time er blevet revet rundt med, så så hvad hedder det? Så bliver man lidt træt, det er klart. Ja. Det gør alle mennesker jo. Ja. Hvad for nogle festivaler skal I ud til? Skanderborg, Roskilde eller what? Roskilde ikke. Skanderborg. Vi. Ja. Skive har vi spillet. Sølund har vi glædet os mega meget til. Ja. Ja. Og Mads, Nibe, Kalundborg. Vi har en masse festivaler rundt omkring. Okay. Hvad hedder det? Når I sådan er ude at spille, hvor lang tid spiller I så? Er det sådan en time, halvanden, to, eller what? Altså, i dag spillede vi 70 minutter. Ja. Det er meget normal festivallængde. Ja. Og, men altså, det varierer sådan mellem 45 til halvanden time. Ja. Så det er klart, at når man spiller halvanden time, så er der virkelig, så skal man holde tungen lige i munden. Ja. Hvordan er det så at mærke, når folk synger med, den energi, man har på, når man går derud? Altså, er det sådan, fuck, de synger med alle sammen, det er for fedt, eller hvad? Det er... Vil du svare på det? Nu har jeg også siddet og talt her. Jamen, det... Bare kører Mathias. Ja, det kører jeg. Det sådan er det, jeg forsakker. Det sidder lige til venstre hånd. Højrehugget. Ja, det er fedt, når folk synger med. Det er simpelthen... Det er jo derfor, vi gør det. Ja. Det får føle den der energi fra publikum, ikke? Ja. At de er med, at de, vi har dem i vores hulehånd, og vi kan få dem til at gøre næsten alt. Okay. Var det sådan, at du besluttede dig for, eller du, altså, var det sådan, du sprang op af sengen en dag og sagde, ved I hvad, jeg vil sgu være sanger? Eller? Inde. Ja, hvad hedder det? Både nej. Nej, det var sådan en glidende overgang. Jeg tror, jeg kan tale for os alle sammen, når altså, vi kommer alle fire fra hjem, hvor der er blevet spillet meget musik, og så bliver man jo påvirket af det. Ja. Og man bliver påvirket af det, man er vokset op i. Og så er det bare været meget naturligt at starte, og så startede vi da vi var 12, og så bare kørt videre siden. Ja. Jeg ved, at der har været noget med, at jeg har skiftet om nogle gange og sådan noget. Vi har ikke skiftet om. Nej, men der er nogen, der er rådet ud. Ja, hvordan har det været for jer? Har det været underligt? Det har været meget mærkeligt. Vi har spillet med de mennesker i 10 år, og så det er jo selvfølgelig altid underligt, når man lige pludselig laver omrokeringer i et skarpt venstre sving. Ja. Og, så det er, vi savner dem rigtig meget. Ja. Men det er også, vi har bygget noget rigtig godt op sammen, os fire, og det er det, vi... Snakker I nogensinde med dem? Ja, tit, ofte. Ja. Det er også gamle venner. Ja. Men i forhold til andre steder, hvor det ikke er uenighedshemmet, hvordan er det så at spille på Sølund? Altså, stemningen her er helt i top. Ja. Så det er faktisk noget helt særligt. Ja. Og det var første gang, vi spillede i dag, så det er altid fedt at komme et sted, som er den første gang. Ja. Så oplevelsen var en lille smule stærkere end andre steder. Ja. Er der aldrig nogen, der har sagt til dig, Mathias, at når du er på scenen og virkelig giver den gas, så synes jeg, altså Mick Jagger og dig, det er... Ja, I kan det der. Det er 100. Det var, du svarede selv på spørgsmålet, kan man sige. Ja. Jamen altså, jeg synes bare, altså han har jo så det der... Ja. Ja, han kommer også ud. Det er ikke noget, jeg har tilstræbet på noget tidspunkt, men jeg har fået den at vide mange gange. Ja, okay. Og jeg tænkte på det, da du stod der. Jeg kan godt se sammenligningen. Ja, det kan du godt. Mm. Ja.
Så, men altså, det har også været... Jeg har aldrig set jer live før heller. Nej. Men jeg har hørt jer i radioen hundredvis af gange, så... 100, ja. Ja, men altså, jeg synes bare, ja, det var... Det var ja, nemlig, ja. Ville I herned igen, hvis det var en anden gang? Sindssygt, ja. Ja. Til hver tid, ja. Okay. Jamen, så vil jeg bare sige tak for det, og det var fedt at høre jer, og jeg håber, at ja, vi ses et eller andet sted. Det håber jeg også, vi gør. Ja. Tak for det. Det var så lidt. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.